Okay, nu har vi sådan en oversigt over algoritmen, som indgår i en molekylær dynamik simulation. Det næste, eller det sidste spørgsmål, sådan set, som vi ikke har besvaret nu, det er delta t. Så vi har bare sagt, at vi vælger det, men vi har egentlig ikke sagt, hvad det skal være. Så spørgsmålet er så, hvordan man vælger et delta t, og hvad betragtninger der indgår der. Og en måde at tænke på det, det er, at delta t skal være lille nok til at beskrive en kollision. Så hvis vi starter med et for eksempel et grønt molekyle her, eller et grønt atom, som ikke er på vej imod et rødt atom her, så skal en måde at sige på det er, at de delta t skal være lille nok, sådan at de atomer har tid til at se hinanden. Ikke? Så hvis du tager et meget stort delta t, ikke, så kunne man forestille sig, at her er retningen. Ikke? Hvis du tager et meget stort skridt, altså langt ud i fremtiden, ikke, så kunne man, det kunne det meget vel ske, at man ender op her, ikke, og ligeledes det grønne atom ender op her, sådan at de har passeret hinanden. Og det giver selvfølgelig ingen mening. De får ingen chance for at kollidere. De får ingen chance for at mærke hinanden. Så delta t bliver nødt til at være lille nok, sådan at for eksempel det atom flytter sig her, ikke, og det atom føler sig her, flytter sig her, og nu er de så kommet tæt nok på, at V er stor nok, sådan at de kan mærke hinanden. V er større end 0, eller mindre end 0, men ikke 0. Og så flytter de sig igen. Og der skal jeg have den anden farve her. Så det er den røde her, og den grønne her, ikke? Og nu er de så ved at komme rimelig tæt på, ikke? Og nu frastøder de så hinanden. Nu skal jeg lige have lavet den her rød. Sådan her, ikke? Og så ikke? Sådan er den grønne nu ved herhen, og den røde nu ved herhen. Ikke? Så nu har de tid til at mærke hinanden. Så kan man sige, så kan man se, at delta t afhænger sådan set af atomernes hastighed. Ikke? Hvor hurtigt bevæger de sig. Og så kan man så regne sig frem til, at delta t, alt efter temperaturen, ikke? Jo højere temperaturen er, jo hurtigere bevæger de sig. Delta T skal være sådan omkring, eller mellem 0,1 og 10 femtosekunder. Ikke? Eller 10 i minus 15 sekund. Ja? Og det er jo ikke ret lang tid. Så for eksempel, hvis man vil simulere en proces, som tager 1 millisekund, før det er overstået, ikke? Så skal man så tage 10 i 12. skridt, ikke? For at simulere et. Og der skal lige et k på her. Skridt. Den prøver vi lige igen. Så 10 i 12. skridt, ikke? Så en million skridt. Og det, så er jeg så lige glad, hvor hurtig din computer er. Ikke? Det vil tage lang tid. Fordi hver skridt skal du udregne en kraft mellem alle partiklerne. Ikke? Og det tager som sagt lang tid. Det betyder så, og det er så en af de ting, som gør molekylær dynamik problematisk at anvende. Ikke? Det er, at det er meget tidskrævende. Ikke? Så
et millisekund i et rigtigt eksperiment er jo ikke særlig lang tid. Ikke? Så molekylær dynamik har virkelig problemer med at simulere ting, som varer i, hvad vi vil forstå som kort tid, men på femtosekund niveau er utrolig lang tid. Så der er ting som smeltning og diffusion og sådan nogle ting, som kan vare rigtig lang tid i virkeligheden, og det er så mere eller mindre umuligt at simulere med MD. Så kan man så sige, jamen hvad sker der, hvis jeg bare tager meget større skridt, sådan at jeg når længere ud i fremtiden for hvert skridt? Hvad er der galt med det? Jamen så kan man, så begynder tingene ligesom at blive lidt uvirkelige. Og en ting, man for eksempel kan se på, det er, at totalenergien ikke længere er konstant. Ikke? Så der er ikke konservering af energi. Så for eksempel, hvis jeg laver et plot her, ikke? Hvor jeg har tid på den her akse, og så energi. Ikke? Hvis energien er konstant, ikke? Så burde den svare til, for eksempel, det skal være en anden farve, det her. Ikke? Men hvis man tager for store skridt, for eksempel, sådan at man ikke får alle kollisionerne med, så kan man meget nemt se et problem, som det her opstår. Ikke? Så energi kommer ud af ingenting. Så passer temperaturen ikke, og så er der en hel masse andre ting, der ikke passer. Så man skal være forsigtig med at tage små skridt.